Goddag derude, og velkommen til endnu en video her på Brise FC's YouTube-kanal. Tak, bro. Jeg paller med. Godt at være med. Lingo. Igen. Hej, jeg er hjemme i Danmark, og lige endelig rører en bold igen. Det er ikke mange bolde, man har rørt, mens man var sammen med mig. Nej, hvad har du lavet? Har du tællet på? Det er altid, når jeg kommer hjem. Altid. Og du har bare den samme vægt hver gang. Vi skal spille noget techball. Vi har et bord lige her. Og vi skal udfordre hinanden, og man kan jo være sød, man kan også være ondt med hinanden. For man har 10 liv, alle tre, og spiller vi rundt om bordet. Og så lige pludselig er der en derude, og så de to der er tilbage, de har så de liv, de har tilbage i en finale. Ja. Okay, det lyder godt. Så I kan jo vælge, om I vil køre på mig, eller hvis I kører på Palluk, eller hvis I kører på Dingo. Jeg tænker, vi kører på Brise. Ja. Skal ikke det? Det synes jeg også, bro. En finale uden Picasso, bro. En af mine største finaler, 10 liv finale, jeg er bare ude. Lige vi går i gang, så må I meget gerne gå ind på Instagram, ind på Brise Techball og følge med. Der har vi startet en side op. Vi er rigtig godt kørende, og meningen med siden er jo selvfølgelig, at vi vil have så mange som overhovedet muligt i gang med at spille det her spil og have det sjovt. I kommer til at se, hvor sjovt det rent faktisk er. Så gå ind på Instagram og følg Brise Techball. Nu skal vi spille. Få spredt benene, bro. Kom så lyske, man. Inden kampstart. Tre boringer. Ja. Rammer den kanten, så er der håndbold. Jeg synes lige hurtigt, I skal tage og smide et stort like, hvis I tror, at jeg er bedre end Vips. Kommenter, hvem I tror, du vinder. Ja, hvem vinder? Det er en god far, mand. Er vi klar? Ja, vi gør. Kom så, Peter Palleren. Jeg er blevet helt nervøs nu. Ja, nu bliver jeg også. Prøv at se den berøring der, hvor dårligt den er. Og min. Hvor mange lever du? Ja, du, bro. Ja! Jeg er nødt til 8-9. Jeg også, hvad der kan. Prøv nej, nej. Den der, den. Dommer. Vi kan se det her med en retning, jo. Okay, kan. Hvad siger du, bro? Jeg tør, det er Brises kanal. Hvad spiller bro? Det er spændende det her. Man må gerne snakke lidt, hvis man har overskud. Det ved jeg ikke, om jeg har. Hvad er det? Anden gang i træ, hvad er det der? Det er fordi, jeg skal have en puff. Nogle gange skal jeg også lige have pulsen ned. Det er bare for at løbe med skyldning. Vi kommer ikke videre. Alle sammen har vi været i 10 liv. Vi har løbet med ham kanten. Så. Wow. Godt hentet, bro! Tak, bro! Så kan jeg der er ikke noget, der er til første liv. No. Det er rent Peter Palleren-stil. Det var Peter Palleren. Jeg skal nok tage det. Eller hvad der kan det? Så, hvad der kan det? Hvad der kan det? Det er en god spor. Det er min bror, der sorry, bro. Ja, det er okay, bro. Tak. Køb mig en nyhed. Sådan. Så stiger du bare på riffet. Åh, den er taget ud. Snart over smags. Jeg rammer kant. Jeg snitter. Kant. Så rammer. Ja, det er rigtigt. Jeg rammer, ja. Ja. Jeg tænker nok. Jeg tænker det er en god smag. Er du klar? Rigtig om. Jo. Så prøv. Hvorfor tager den? Den rammer kanten. Jeg skulle bare lade den køre. Jamen det er YouTube, jo. Hvis den rammer kant, og modstanderen tager den, så er der point. Mener man selvfølgelig får den over, så fortsætter man. Så I er på 9, jeg er på 10. Havde jeg taget den, så havde det været sindssygt. Jeg skal spille hele tiden nu. Hey, det bliver sindssygt. Der bliver simpelthen for meget fedt. Ja, men jeg gjorde det kun for sent, det der. Der bliver for meget fedt spil her. Hvor se der, hvor I fedt spiller med hinanden, altså. Vi skal have noget. Det er nyt. Okay. Det er du brændt til mig. Han er færdig. Det er sådan en gammel krop, det her. Vi skal også sige, at vi har spillet i halvanden time inden, så jeg vil være lidt træt. Jeg vil gerne skyde til Brise snart. Hvordan gør vi det? Jeg skyder dig hele tiden. Så bytter vi. Så bliver det plads der. Nu er den herovre, nu er den herovre. Ja, hvad laver du? Han er røg herovre. Vi skifter jo. Er du bange for ham, Brise? Ja, det er det. Er det det, vi er ude i? Jeg skal lige have dig så langt væk som muligt. Okay, hun er lige nede derovre. Det er mere paller, du har med hensyn til. Jeg synes aldrig. Kom nu højere. Åh, hvor er det for noget? Det er det værste, når man lige får sådan en dårlig berøring. Ja, det er så irriterende, det der. Jeg gjorde det for YouTube, Lad os spille, bro. Og man har kun én save. Så hvis du laver fejl, så er det bare
vinder dig igen. Det er nu, du kommer der ned af. Jeg er på 6 liv med I. Jeg er også på 6. Hvad er 9? Stadig 9. Utroligt. Han er heldig nok, kameraet bliver tændt. Ja, det der er en shiner. Altså, I skal ikke bare, fordi det er Fris FC's kanal, skal I ikke være dårligt. Skal du ikke sige to gange, Fris? Øj, var det ikke to gange? Nej, der er en afgørende, der var det. Ej, jeg skal godt hælde det der. Åh, helvede. Det var fire. Du ligger bare sådan nogle sødbånd, så falder han får bare den ene efter den anden. Jeg er klar, lad mig. Det var sød. Okay. Jeg tror også, at nu er jeg så rammet med nettet. Det er svineheldigt. Hvad er du på pointen? 3. Det er jo nummer 5. Jeg er på 6. Der er ikke noget, der afgør før finalen nu. Jeg havde det! Udover med det. Der ramte også to gange på bordet. Må se. Tag en point på det. Det er selvtillid. Det handler så meget om selvtillid. Det er smidighed. Smidighed. Der er ikke noget afgjort før finalen. Ej, jeg skal også lige sige, at jeg ikke spillede det et halvt år, før jeg var ude. Ej, så sagde jeg det er nogle dumme point, du mister lige nu. 4. Det er meget svært finale. Ja, du har hentet det før. Hvem til det, vi kommer i finale? Jeg tror, jeg kommer. Røger! Røger ikke, nu han har flækket læber. Ikke endnu, vi er lige i gang med spil. Røger, vi kommer der med den flækkede læber. Jeg har fået nævnt, at jeg skulle med i dag, men det kan vi forklare bagefter. Ja, der var den. Der var den. Hvad er du på det? Dingo 4. Risse. 4, 7. 2. Du er på grund af, at vi kan bringe det ikke godt. Lad os se, hvor Dingo man gerne vil. Der kan vi. Tavlig du er. Du ligger sådan nogle små bolde til ham, så han kan godt bare lave det lige hver gang. Den sidste. Altså, jeg spiller mod nogen, som der har spillet det her de sidste 3 uger, 3 timer dagligt, mand. Det er, jeg ved ikke, det er noget svineri. Jamen, du gør det godt. I det mindste er jeg bedre end drøjer. Bro. Bro. Bro, stop for ham. Altså, hvorfor du ligger ind til ham hver gang? Ja, der er ikke noget kan. Det er bare dig, der sejler der. Ringo, hvad er du for? 3. Hvor er der skæver? Hold da bare nu! Ej, stop! Jeg gør nu ved. Du skal bare redde min egen røv. Men jeg synes... Du ligger anden til dig, så må du smadre den ned på ham jo. Det kan jeg ikke. Ej, du ligger søde bolle hver gang. Jeg vil helst have Palu, han er med nu. Jeg gider ikke, at Dingo i finalen endnu. Jeg vil hellere have en mister et par liv inden. Jeg prøver at lave sjov der. To! 2-7-1! Fuck! Hvor mange liv har du, Paddle? 1, bro! Jeg har ikke snakket til ham. Kom til Frog, bro. Ej, ja, du gør det godt. Jamen, jeg synes også, du begynder at gribe det herovre. Det er ligesom noget vildt. Det er en dårlig forrøring, du er ude. Hold kæft, bro. Hey! En dårlig forrøring, du er ude, man. Jamen, jeg er sådan noget. Drøjer han kunne for eksempel ikke. Jeg hygger bare nu. Jeg hygger bare med. Jeg spiller bare med. Vil du sætte? Du sætter lidt. Han. Ja, jeg ved godt, drejer. Han så. Det ved godt. Hver anden gang, vi var derude, både Bingo og Brise, så altså over med tærne. Det var færdigt. Jamen, jeg synes, I skal møde nogen. Prøv at gå ind og dømme. Jeg hygger bare med jer her. Jeg skal holde mig. Nej, ikke. Det er godt, der er ikke nogen, der har mistet den her. Så er der finale. Jeg har 2 mange nu. Palu, det er 20, Palu. Fris har 7, jeg har 2. Nemt. Men det kan ikke altså gøre det. Kom så, bro. Bro, tak, bro. Vi har nogle gode save. Der er 2 save i finalen. Ej, det bro, det er altså flot spil. Åh. Bak. Ja. Jeg har ham, jeg har ham i tal.
kan det helt. Ja, det gjorde fucking ondt. Må jeg sige det igen? Bro, du kan ikke lade nogen dage, hvis jeg er stadig ude. Ja, det gør fucking ondt. Du har også en måde, ikke? Ja, det er... Årh! Det er bare lige. Er okay, du ikke? Glæder han! Ja, jeg skøjte en lille. Det var fuldstændig vanvittigt, det her. Brice gør mig skadet. Ja. Det er så flot! Jeg kan ikke afgøre nu. Jeg kan mærke, at nu kommer presset. Kom nu, tænk nu, mand! Tænk med drøjer, du spiller. Jeg elsker det stadig. Det er flot. Hvor stor er pivetøjet? Wow! Jeg begynder at blive nervøs. Du kommer længere. Tættere på. Heller ikke færre. Startede med 7 liv, jeg har 2. Det er ikke færre også, det der. Tak for spillet. Selv tak. Meningen, jeg tror, han skal være med, men der skete... Prøv lige at se her. Prøv at se, hvad skete der? Kan I se det? Må jeg se det? Ej, det ser virkelig... Sorry, bro. Ja, må jeg give en lille krammer, Sorry. Det var måske ikke lige så tæt, som vi måske håbede. Nej, i lige måde, bro. Ja, det var langt til sidst. Med de sidste point der, den vil du ikke miste. Nej. Jamen for satan, jeg sidder helt. Jeg kan jo slet ikke engang huske, når jeg sidst var med i spillet. Det er så lang tid siden, mand. Jeg vil sige tusind tak, fordi jeg ser med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. I kan gå over og ja, abonnere til de to herres kanaler her. I skal være så velkommen, bros. Paolo Gomarga og Dingo. Og følg selvfølgelig gerne Brice Techball inde på Instagram. Det vil sætte kæmpe stor pris på, så vi kan få den side helt op at køre. Så vi kan få sporten ud, og vi kan få så mange som overhovedet muligt til at spille det her. Vi ses. Adios. Ja, det gjorde fucking ondt. Må jeg sige det igen? Bro, du kan ikke lade nogen dage, hvor jeg er stadig ude. Det kan jeg lige gøre for munden, at snakke. Du har også en måde, ikke? Årh! Det var fuldstændig vanvittigt, det her. Brice gør mig skadet.